og så mange er kommet. Sidst mange af os var samlet her, var til vores kære Roses begravelse. Vi tog et vakkert og endeligt farvel med Rose. Men mit farvel med Rose startede dog længere før. Mange år. For 5 år siden måtte jeg overlade plejen af Rose til Finsal plejehjem, og de taklede det flot. Men det var tøft. De seneste år i Roses liv var vi vidne til hendes strålende lys langsomt sluktes. Lyset i Rose blussede heldigvis op i kortvarige øjeblik. Der oplevede vi Roses humor og smittende latter. Men afstanden mellem lysglimtene blev færre. I dag er det en glædesdag for mig. Vi fejrer og markerer alt det Rose har betydt som lektor og rektor og biskop. Og så er det heller ikke hver dag, du får din kone på sokken. Jeg har glædet mig til at sige det. Den lykkelige startone er Rose, som snart skal afdykkes, og Roses vakre gravsten er blevet sat på plads. Der er hjertelig velkommen til at besøge graven efter kaffe, og det er lige rundt hjørnet, round the corner, lidt længere oppe på og egentlig vise vej, men det bliver en vakker minde, vi har fået sendt her. De sidste årene har været krævende for mig som ægtefælle til Rose. På grund af sygdommen, ellers ikke. Derfor har det været ekstra glædeligt for mig at opleve, at Arve Jovinsen tog initiativet til biskop Roses stiftelse og bad mig om at være med. Og Arve har haft et brændende engagement for stiftelsen og for statuen, at det skulle blive en realitet. Han gav aldrig op, og han havde en god portion starhed, ligesom Rose. Min andre store glæde er, at vi fandt den rette kunstner, Merete Sejersted Bødker. Jeg satte stor pris på at kunne følge hendes skabelsesproces. Jeg var spændt, kan hun fange, hvem Rose var. Du har aldrig mødt hende. Og Merete har været så engageret og dedikeret. Hun har virkelig bestræbt sig på at få frem, hvem Rose var og er. Merete har flere gange ringet til mig og spurgt, hvor lange skridt gik Rose? Hvilke sko brugte Rose, når hun havde bispekampen på? Og så måtte jeg ned i kælderen og fotografere Roses fine sko og sætte dem. Og disse sko kan det jeg se om lidt. De er på statuen, de var ikke generelle. Merete har skabt en statue af en stærk og flot kvinde. I startede bevægelsen. Hjertelig tak til Arve, og hjertelig tak til Maria. Som vores nye biskop sagde før, at nøjagtigt i dag er det 30 år siden i det her rum, det skete. Og for mig personligt er det også 30 år siden, jeg så Rose for første gang. Fordi det blev sendt på TV i hele Skandinavien, og så det sjældent. Og det var så rigtigt for mig og inspirerende, jeg har aldrig set Rose før, at en kvinde endelig blev biskop, så det og der bestemte jeg mig for at blive præst. Jeg var psykolog. Og jeg skrev til Rose og sagde tak for inspirationen. Selvfølgelig forventede jeg ikke at få noget svar, men jeg fik det. Rose svarede mig ordret, velkommen tilbage, når du er færdig. Så, jeg kom. Så jeg kom,
så og blev besejret. Og blev 22 år frem til at Jesus døde. Og det havde jeg ikke andet på. Den 20. maj 1903 stod Rose her og svarede et rungende ja til at opfylde sine forpligtelser som biskop. Og hun opfyldte dem lidt mere, end man havde forventet, så som du sagde, opstandelse halvdelen. Og her fra prædikestolen holdt hun en af sine flotteste taler. Rose fortalte blandt andet om det håbstræ, vi har hørt om et par gange, og det træ havde hun set vokse op af ruinerne i sin barndomskirke i Rathenow, som blev bombet af russerne i 45. Håbstræet så hun for første gang efter murens fald i 89. Og Rose tolkede dette træ som et stærkt symbol på menneskenes overlevelsesevne. Vi som kendte Rose ved, at hun var ganske lavmælt, uden de store armbevægelser. Men den dag afsluttede hun sin tale med at slå armene ud og sagde med sit underfundige smil: lad os gøre kirkens døre vidt åbne for alle. Den er åben. Og nu står statuen uden for Hammer Domkirke. Rose viser os vejen videre. Statuen skal minde os om det engagement, som Rose så stærkt ønsket skal fortsætte. Rose var altid præget af håb, og det er mit ønske, som enkebispinde, at dette håb skal leve videre i os alle. Tak.